Vi skal prøve at sammenligne brøktal med procenttal og finde ud af, om det er det samme. Men lige nu kan det være svært at vide, om brøken i en tiendedel er det samme som 10%. Så derfor må jeg jo lave 10% om til et brøktal. Og 10% lavet om til et brøktal, det er det samme som 10 over 100. 10 over 100. Gav vide, om jeg kan gøre noget ved den brøk. Ja, jeg kan da få kort. Jeg kan for eksempel få kort med 2. 10 divideret med 2. Og jeg kan også sige 100 divideret med 2. 10 divideret med 2, det er 5. 100 divideret med 2, det er 50. Men den her brøk kan jeg da også få kort. Jeg kan få kort den med 5. 5 divideret med 5, det er 1. 50 divideret med 5, det er 10. Så 10% er altså det samme som 1 tiendedel. Og det er jo også det, der står her. Så altså, de her to tal, de er alt nøjagtigt lige store. Det er det samme. Vi prøver med en anden en. For eksempel, hvad med den her? 3 tiendedele. Er det det samme som 30%? Jeg laver først 30% om til en brøk. Og det bliver 30 over 100. Så prøver jeg at finde ud af, om den her brøk kan forkortes. Og 30 kan forkortes med 10, fordi 10 eller 30 divideret med 10, det er 3. Og 100 kan også forkortes med 10. 100 divideret med 10, det er 10. Så altså 30% er det samme som 3 tiendedel. Og det er jo også det, der står her, så det er altså også rigtigt. Brøken 3 tiendedel er det samme som 30%. Vi prøver lige en til. Er det rigtigt, at brøken 2 over 5, 2 femtedel, det er det samme som 40%? Ja, først laver jeg 40% om til en brøk. Og 40% lavet om til en brøk, det er 40 over 100. Så finder jeg ud af, om der findes et tal, som både går op i 40 og går op i 100. Det gør 20. 40 divideret med 20. Og 100 divideret med 20. Det kan man godt. 40 divideret med 20, det er nemlig 2. Fordi 2 gange 20, det er 40. 100 divideret med 20, det er 5, fordi 5 gange 20, det er 100. Så altså 40% kan laves om til brøken 2 over 5. Og det er jo også det, der står her. Brøken 2 femtedel er lig med 40%. Vi prøver lige en sidste en. Er det rigtigt, at brøken 1 halv er det samme som 20%. Først så laver jeg 20% om til en brøk. Og det bliver 20 over 100. Og nu skal jeg jo finde et tal, som går op i både 20 og i 100. Fordi så kan jeg nemlig forkorte den her brøk. Og hvad for et tal går både op i 20 og i 100? Det gør 20. 20 divideret med 20, det er 1. Og 100 divideret med 20, det har vi jo heroppe, det er 5. Så 20% er det samme som brøken 1 over 5. Men hey, det er jo ikke det, der står her. Her står der jo, at en halv er lig med 20%, og det er det ikke.
fordi 20% er ikke en halv, 20% er 1 over 5, så altså nej.